velkommen til. I dag skal vi have det uhyggeligste win i Fortnite med Billy fra Sore. Hvis du kunne tænke dig at vinde et valgfrit skin fra Item Shop, der var en konkurrence, så lyt med. For at deltage skal du gøre følgende. Som det første skal du abonnere, hvis du allerede har gjort det. Så skal du like videoen. Efter det skal du ind i Fortnite Item Shop og skrive en kode ind GoldenJ. Det støtter mig, og jeg får en del af det, hvis du køber noget. Til sidst skal du skrive en kommentar, at du har gjort alle tingene, og hvad du hedder ind i Fortnite, så jeg kan tilføje dig, hvis du vinder. Jeg finder vinder den 27. oktober, så husk at holde øjne og svare tilbage på din kommentar på YouTube. Du har mulighed for at møde Judix og jeg i efterårsferien hos Geek. Den 18. oktober holder vi nemlig et meet and greet hos Geek fra kl. 12 til 15. Adressen er Geek, men den tog Kolding. Kom forbi og hils på en autograf og få taget et billede. Glæder sindssygt meget til at hilse på alle sammen, der kommer. Så det første, du skal altså ind i Item Shop og fat i Billy fra Sore. Så hvis vi trykker på shoppen herop, så har vi altså skinnet her. Det er fra en gyserfilm. Inden vi køber det, skal vi lige tjekke ned i Item Shop her. Der står vi i promikode, og det gør vi. Og hvis ikke den står der reklame for min kode, så kan man bare skrive GOL. Det er en J. Golden J. Så kan man search. Og så når flugbindet kommer frem, så alt som det skal være. Så trykker man cancel. Og så skal jeg så have fat i det her skin der. Så lad os købe det og komme ind og få et uhyggeligt win bagefter. Så når vi på startøen, og de går altså lige derovre. I må heller ikke gemme os, fordi de skal altså ikke vide, at vi kommer. Jeg giver dem et chok senere. Jeg ved ikke, jeg har det her skin på. 5 sekunder mere, så bliver vi sendt op i bussen. Så der er vi i bussen nu. Og hvor skal vi så lande henne? Altså, jeg har lyst til at lande henne ved Grimgate. Der plejer jeg at lande, fordi der får man altså jetpack, og det er sindssygt godt. Og så er sådan, jeg flyver ned på folk, og jeg virkelig overrasker dem. Så det tror jeg altså kunne være en ret fed idé. Lad os prøve at kigge ned til Grimgate, fordi jo flere vi kan. Jeg overrasker mig bare, og jeg falder ned højt derfra. Det kunne altså være ret fedt. Så jeg tror, shockwaves og jetpack, de to ting skal vi nok have med, fordi så kan vi rigtig overraske folk. Og er der så en god chest dernede? Er der? Okay, nice nok. Nå, se på toppen. Jeg tror lige akkurat, jeg kan nå. Yep, det var en perfekt landing. Hvad får vi så? Nej, der var ikke jetpack med den. Vi tager den shotgun. Så har vi en chest her, der var Big Shield og Dual Ease. Så vil de få poppet der Big Shield. Så de får poppet et til. Super, så er vi i fuld liv. Så har vi jo endnu en chest her. Så... Nej, der var heller ikke jetpack med den. Altså, guld Dual Ease. Den tager jeg også gerne. Så er vi i minis her. Yes, den der behøver ikke at tage. Den kan vi også lige stoppe. Så får vi skud og sådan noget. Er vi så heldige derinde? Jeg tester den. Det vil sørge for os. Okay, sindssygt nok. Og der er et skjold, der har ikke lige lyst til at spille med, fordi... Yep, vi skal have shockwaves. Så kom de lige der. Det var perfekt. Så det eneste mangler faktisk bare flere shockwaves. Og så en jetpack. Jeg tror, jeg så noget herovre. Ej, så det var den der... Ja, autoturret. Jo, og den der pickaxe er rimelig vildt. Det er bare sådan to save-agtigt derpå. Lad os se, kan vi få et jetpack? Nej, det kunne vi heller ikke. Så jetpack, det må så vente lidt, fordi jeg tror ikke, vi når at finde den, inden vi skal videre. Det er, hvis der er en ting, der også er rigtig god at have til, når vi skal overraske andre. Så det er i hvert fald at have jeg scanningsmændene med. Vi kunne også gå hen til Artemis og se, om hun er der. Vent der fodtrinden. Hvad laver du her? Fik du et chok? Ej, der var sådan en lyd, når jeg fik en. Og så vil de tage den der. Og så lige køre rundt. Og hvis man kigger foran den der cykel her, så står der altså game over. Så ja, det var altså det første kill. Sidste test. Det var ikke så meget spændende. Så lad os prøve at tage hen til... Ja, Artemis, se om vi er heldige, at hun stadig rundt herovre. Hun går stadig rundt der. Okay, se, det er godt. Det er lige efter planen. Så hvis vi lige går hen og snakker med hende, og så siger vi, hør hende. Sådan der, så er hun med på vores hold. Og hvis nu vi skal overraske nogen eller chokke ved på en, så kan vi gøre sådan her. Og så sige til hende, at hey, du skal lige blive stående der. Og der bliver du. Så kommer hun altså ikke til at give vores position væk. Så det er meget smart, at man sådan kan jeg styre dem til at gøre forskellige ting. Jeg tænker bare, at vi tager den der bil derovre. Så kører jeg hen til Raph med det samme. Så vi også skal få skatningspedaljen. Så vil du med? Kom ind. Okay, sådan der. Så er det bare afsted. Forhåbentlig kan vi også få en jetpack, fordi... Så det mangler stadigvæk. Jetpack og flere shockwaves. Medaljen, den er blevet taget. Vi skal altså hen og jeg fighter endnu. Jeg tror ikke, personen er klar over, at vi også har en, der kan scanne. Der skal ud her. Så bygger vi en boks. Hvis vi tager Artemis. Kom herind. Kom så. Så skynd dig. Så er en, der er på vej. Du skal helt herind. Kom. Yep. Sådan der. Det er helt perfekt. Og der er scannet nu. Jeg er altså også scannet. Ham for 100. Ej, jeg fangede dig en kone. What? Det så sindssygt ud. Så var det altså endnu en kældelse også. Og så kan vi tage de der striker med, fordi den er så god på lang afstand. Og jeg tror, vi tager Nordlis med, fordi vi kommer til at jeg bare flyver ind på folk. Og når vi lige har healet, så skal vi lige huske at lave cykel i moden. Det bliver vi nødt til at gøre. Så lige det sidste Big Shield. Så tager vi Flowbear med. Og så skal vi lige... der kommer en. Okay, det var virkelig dårligt timet. Du ramte for 100. 43. Du er så færdig. Hvor skal du hen, makker? 4-1. 15. 4-1. Hvad så? Ej, du er stilt. Jeg skal efter dig. Du får altså ikke lov til at flygte. Der fik jeg dig. Så tager vi også lige en tur på cyklen her. Du får altså ikke pænt at skyde efter mig. Det ser så creepy ud det her, men... Ja, vi skal jo have det uhyggeligste win. Du har altså et jetpack. Det er rigtig godt, fordi hun blev faktisk tør for shockwaves der. Og der er flere scanner nu. Det var Artemis, der scannede, fordi hun scannede altså også tester og alt muligt andet. Det er super fedt.
Så tager vi ny flubber med. Sådan der, perfekt. Så det eneste mangler faktisk bare lige nogen. Ja, flere shockwaves. Hvis ikke vi finder det her, så må vi finde det på et senere tidspunkt. Så udmærket start indtil videre. Går altså rigtig godt. Og det var medaljen, der skannede. Og der var ikke nogen, der blev ramt af den. Så jeg tænker faktisk bare at tage videre igen. Måske lige kigge hernede. Lad os se. Okay, what? Der var lige shockwaves der. Det var helt tilfældigt. Oh. Der var ikke nogen. Og der er også en god chest herovre, kan vi lige se bagefter. Og der er faktisk også en herinde. Så ret sygt, man lige kan se, hvor chesten er henne. Der er Artemis Rosa-scannen. Der var ikke noget. Jeg vil bare lige finde to shockers mere. Det kunne også være ret luksus. Og Doom Chest. Nope. Der var heller ikke noget. Så lad os bare komme videre igen. Ud og finde flere, vi kan. Jeg er overrasket. Giv et chok. Og vi skal også lige huske at få vores. Jeg er Artemis med igen, fordi jeg altså bare sagt, hun skal blive derovre. Men hun har scannet en der. Det er sindssygt. Det er altså rigtig godt. Du ramte for 34. Du ramte hårdt. Det er godt nok også. Vi skal så lige have healet. Men hvad? Fik Artemis lige killet dernede? Ej, det er løgn. Hvis det virkelig skete, hvor går Artemis rundt? Jeg tror, du fik ham. What, for sindssygt. Okay, det er altså bare ingen fed måde at dø på til en NPC. Men det kan ske. Ikke til, der skyder. Altså, folk de er meget aggressive. Hvad ved du? Vil du fight mig? Altså, jeg har ikke nogen sådan våben til lang afstand. Så den eneste måde, jeg faktisk kan komme derhen på, altså ved at jeg bare fyre derhen med en shockwave. Så hvis du går derned og står, så kommer jeg til at shockwave dig, når du skal andet. Yeet! 42. Der var altså en, der bare blev laseret med. Vi har dur lige ser. Og som sagt, vi skal lige op og cykle lidt rundt. Men sådan er det, når man dør til Billy fra Sove. Så tager vi lige de der minis der. Den får lige poppet en gang. Og du har 6 splashes med. Okay, det er altså ret meget. Jeg tror faktisk, vi popper hele flowberryen. Og så tager vi et splashes med i stedet for. Så putter flowberry ud. Og så tager vi et shockwaves med, selvom der kun er en af dem. Der er scannet, men jeg ser ikke nogen, der scanner nærheden. Og nu hvor Artemis nu står, så er jeg stadig derovre, og stormen kommer. Så hvis jeg siger til nogen, skal følge efter os, så teleporterer hun hen til os. Lad os se. Yep. Der kom hun, hvor er hun anden? Der er hun. Altså, ret fedt. Vi er stadig nede på, der er 11 andre tilbage. Vi har altså 4 kills. Der er en medalje, der kommer tættere på. Er du fortrudt lige om lidt? Der er faktisk 2 medaljer. Okay, spændende. Så er der lige medalje meetup herovre. Kan være, der er en af den der busk der. Jeg har lidt på fornemmelsen, der er, fordi altså, det er over ved midten er. Så lad os lige holde lidt øje med den der busk her, indtil vi får scannet igen. Yep. Se, hvad sagde jeg? Der sidder en derovre. Så blev du ramt af en bil også. Det er altså ret uheldigt. Du er så stille. Jeg skal bare lige finde dig, hvor du gemmer dig henne. Du gemmer dig derinde. Nu bruger du de der armort væk. Jeg er ked af det med den. Det gør altså ikke noget godt for dig. Det var et kill. Så tager vi lige alle dine ting. Den der bil der, den er altså ret aggressiv. Og for 39. Den er ret stilt nu. Jeg kommer efter dig. Det skal du ikke være et sekund i tvivl om. Du er stille. 45. Det var endnu en kill. 2 kills. Ja, der er så 2, der er spektater nu. Lad os se, der er der. Så får de altså lige den her cykeltur her. Cykler bare rundt stille og roligt. Det jeg sagde, de fortrød, de kom for tæt på. Og så er der faktisk også en smalle, der også nærmer sig. Så skal der også være mere end velkommen. Hernede. Åh, du ramte hårdt. Og så. Du skal bare lige have ramt senest gang. Okay, det er altså dumt gjort det der. Jeg ved ikke, om du kender mig. Det er min. Yep. Det var endnu en kill. Okay, hvis du havde mod dig selv helt inden, så altså bare taget med en shockwave flyet ind. Så du får altså også det andet her. Altså, det er sindssygt smakke. Hvis jeg får, så kan de lige få cykelturen her. Den er så creepy. Og hvad sidder de ikke og tænker lige nu? Så ja, så tager vi endnu en medalje. Så 7 kills, så der er 6 andre tilbage nu. Og jeg tror ikke, der er andet, vi skal med, fordi shockwave er altså det fedeste at give. Jeg er chok med. Og storm kommer, så vi er faktisk en lille smule travlt. Så vi skal bare afsted. Ind i zonen. Og så skal Artemis ikke dø. Så hun skal altså bare lige komme med os. Det gjorde hun der. Går vi herover til. Fordi vi skal altså lige få healet en gang. Yes. Sådan der. Fordi hun har helt sikkert også taget skade. Så hvor må de sidste gemmer sig henne? Er de klar til at komme og give dem et chok? Det tror jeg ikke, ja. Nu er der kun 4 andre tilbage. Det kan være, der er nogen, der er nede i en bunker. Lad os prøve at tage hen til den. Bunkeren den er altså lige heroppe. Der var en til, der døde. Altså, hvor fighter folk henne? Synes jeg, hører skud den her vej her. Vi skal altså lige tilbage igen. Der er en til, der døde. Hvor de fighter dernede? Okay, der ser rimelig god ud. Yep, tror jeg også der. Der skal noget nu. Så, og ham for 91. Så, er du derinde? Skal vi sådan der? Yeet! Det er altså så fedt at gøre det der. Og igen, altså cykelturen her. Jeg bliver nødt til at gøre. Så game over. Så der står på cyklen. Så vi er altså nede på, at der kun er en tilbage nu. Hvor er der ikke lige nogen? Ja, shockwaves. Jeg tror, vi tager medkits med. Og hvor gemmer den sidste så henne? Vil du kom frem til mig. Eller skal jeg ud og jeg finde dig? Det kan også godt være, at jeg bliver nødt til det. Fordi du blev ikke scannet af medaljen. Men lad os bare prøve at bevæge os ind mod næste zone. Og scannet igen, men nope. Altså ikke nogen, der har ramt anden. Jeg ved ikke helt, det kan være vores Artemis døde nu, fordi jeg ved ikke, om hun kan tage de her ziplines her.
Det er altså ikke helt sikker på. Oj, det kan jo gøre. Super. Så er der jo ingen problemer. Det kunne være ret fedt, hvis vi kunne gå ned i bunkeren herovre. Og så få nogle shockwaves med. Hvis de skynder sig ned og kigge. Så skal du ikke sidde hernede. Oj, super, det gør du ikke. Var der ikke nogen shockwaves hernede, men... Det er altså de her to her på trappen. Der er så kun én. Det er fint nok. Skal ned og... Igen, ikke nogen, der bliver markeret. Det er så ret vildt. Du må være langt inde i næste zone, så. Føles som, du kan være alle steder lige nu. Men til næste zone, der kan vi prøve at bygge en skybase ind. Og lige tjekke de sidste tests her. Lad os se. Ingen shockwaves. Der er test herovre. Det ser ikke sådan ud. Og igen, der er scannet med den. Så alt andet bliver markeret. Selv de der fisketing. Lad os bare komme op på toppen deroppe, så jeg begynder at bygge en skybase. Og hvis du så ser personen, så skal jeg så bare ned og overraske i et kæmpe chok. Så ved der rampen, så er det bare afsted. Se om vi bliver opdaget. Det er ikke sikkert. Jeg kan bare slet ikke se noget, der bevæger sig. Det er bare helt stille. Så vi fortsætter. Jeg ved ikke helt, om jeg er tryg med... Jeg er altid med at skubbe op. Men hun skal da lov til at prøve. Så får hun faktisk også et win, hvis hun er i live til allersidst. Det er altså ikke sikkert, hun er det, fordi hvis jeg falder ned, og hun bare går ud over, det kommer til at gøre ret ondt. Og jeg tror, vi er inde her. Er det nogen eller hvad? Nej, vi skal lige have til med helt herind. Stå der. Perfekt. Og næste zone igen, den går den der vej der. Og jeg ved ikke helt om, man kan scanne herfra. Jamen det, jeg tror det ikke rigtigt, så jeg er lidt i tvivl. Jeg har bygget noget dernede, ellers så kan jeg ikke rigtig se noget. Så lad os bare bygge ind til næste zone. Og så skal Artemis, hun skal altså lige følge efter igen. Og pas på, at du ikke kommer til at gå ud over. Det vil ikke være så godt. Okay, vi er inde i næste zone her. Så kan vi lige cykle rundt. Lige cykle ud på kanten her. Kigge lidt ned. Så er en, der er god til at gemme sig, fordi jeg kan overhovedet ikke se nogen. Cykler bare rundt på toppen af skybase. Jeg kan noget. Scannet igen, men jeg tror det så ikke, at man kan. Jeg skal ikke så langt ned. Men har du selv lavet en skybase? Okay, det gør du ikke. Det kunne da svære. Det er ret sjovt. Jeg kan opleve nu. Hvor er du henne? Lige der. Har du Artemis? Lad os falde ned. Du ramte hårdt. Ej, hvad så? Yeah. Jeg skal altså ikke dø der. Det går virkelig ikke. Jeg ser en, der er rentbror alligevel. Hej med dig. Du er ikke ind. Du skal altså ind i zonen. Der er du. Så dør du. Står bare ud i stormen så lang tid. Så er det som Billy fra Sore. Lad os lige få cyklet rundt til sidst. Så ja, det var altså et uhyggeligt win. Glem ikke at deltage i min konkurrence. Så lad os bare sige tusind tak, fordi du så med. Vi ses i næste video.